skal vi se highlights fra Esbjerg mod AGF opgøret. Og AGF til kurs, man sejrer her, sikrer sig alle tre point. Men det skulle være sværere, end de lige har regnet med favoritterne for AGF. Og de kommer heller ikke så godt for land. Det er så quack mod Tamer Taser i den første kamp. Og den får Pelle lige nok til skravet over. Jeg ved ikke, hvad det er, han scorer med. Nej, det ved jeg heller ikke. Det var et skravemål, men det var umiddelbart ikke noget, som rystede Tamer, fordi han svarede tilbage med det samme. En rigtig god aflevering til Johan Cruyff. Og det samspil mellem de to angribere skulle vise sig at bære frugt for Tamer, fordi han lavede netop næsten en tro kopi her, hvor han også, ja, de to angriber finder hinanden. Og det gør altså, at han vinder den første kamp her 2-1. Ja, så det ud til, at det altså var AGF, der skulle løbe med tre point. Men så prøv lige at se den fejl, som ellers rigtig, rigtig stærkt spillende Rabik han laver. Og den udnytter Kølbæk. Og han vinder altså 1-0 Kølbæk. Og det var nok til at sikre Esbjerg et enkelt point. Og AGF får altså ikke førstepladsen i den her omgang.